Jeg kan ikke lide det. Om lidt skal vi rate noget af maden i den her afdeling i supermarkedet. Er du vant til at spise noget? Ja, lidt af det. Nå, men vi skal i hvert fald finde ud af, hvad vi allerbedst kan lide. For regeringen og Beredskabsstyrelsen råder nu alle familier til at kunne klare sig i 3 dage uden el, vand, varme og internet. Og uden at gå i supermarkedet. Hvis der skulle ske en nødsituation. Vi ved, at nogle af jer synes, det her lyder skræmmende, men det her er altså noget, de siger for at være på den sikre side. Hvis Danmark skulle blive ramt af oversvømmelser, eller hvis et andet land angriber vores computer og strømsystemer, så supermarkederne er nødt til at lukke. Og derfor får vi hjælp til at købe ind af dig, Rasmus, der er ekspert i dåsemad. Ja, måske er mere sådan egentlig ekspert i at forberede sig. Ja, nå, men alle danskere har fået den her indkøbsliste. Det er en tjekliste. Har du lagt mærke til, at der ikke står nogen lakridser på? Ja, det går jo ikke. Vi skal nok få smuglet noget slik ned i den kurve, tænker jeg. Ja. Men det første, det er mad. Der er det jo en god idé at købe sådan noget, der kan holde sig i lang tid. Så er vi jo det helt rigtige sted. Mm. Hvad kunne det fx være? Det kunne være makrel. Klassikeren. Er I mest makrel eller leverhakketyper? Jeg går lige begge dele. Jeg har faktisk spurgt vores forsvarsminister om det. Og så har jeg også spurgt ham om, hvorfor det er lige nu, at de kommer med det her råd. Vi er kommet ud med de her anbefalinger nu, fordi at der er blevet større problemer i forhold til klimaet. På grund af klimaforandringer kan vi komme til at opleve lidt flere storme, regnskyl eller tørke, som kan rode med vores strøm og vand, eller gøre det svært at komme frem og købe ind. Jeg har det sidste knækbrød. Men det er også fordi, at der er en større trussel for det, der hedder cyberangreb, altså angreb ind mod nogle af vores computersystemer. Ja, der er lidt større risiko for, at russerne kunne finde på at irritere os for tiden, siger Center for Cybersikkerhed. Nu vurderer vi, at villigheden til at gøre det er blevet højere. For de vil prøve at svække vores opbakning til Ukraine. Men det betyder ikke, at vi skal frygte, at vi bliver bombet. Nej, det handler for eksempel om, at de kunne hacke sig ind på vores net eller cutte noget af vores strøm. Og det er ikke krig, men det er, at der kan være en periode, hvor man måske ikke kan lade sin telefon op. Situationer, der gør, at vi i kort tid ikke bare kan købe ind, bruge vores standkort til nyheder eller ringe til hinanden. Jeg tror ikke, at det bliver aktuelt. Men det er bedre at være forberedt. Så tror jeg faktisk bedst, at jeg kan lide leverpostej. Altså, jeg kan ikke sige, at jeg leverpostej, så jeg tror, jeg vil tage med makrel. Mm? Hvad siger du til boller i kaj? Altså, jeg elsker virkelig meget boller i kaj. Jeg tænker, vi lige skal have en ting til, og det kunne være muslinger. Til gengæld, så det er der jo ikke meget næring i, vel? Så skal vi ikke lade den ligge. Ja. Men Rasmus, kan du ikke gå lidt videre på listen måske? Så kan vi prøve at smage på noget af det her mad imens. Boller, kaj, makrel, tun, muslinger. Boller i kaj. Yes. Det dufter faktisk virkelig godt. Okay, skål. Ej, jeg troede, det var værre. Jeg kan ikke lide det. Jeg synes faktisk, det smager godt. 7 ud af 10. Man kan have lidt tomat. Altså, jeg er ikke særlig meget til fisk. Ej, drik vand. Jeg giver den 7 ud af 10. Jeg kan meget lide det. 1 ud af 10. Okay, stop ud. Mm. 5 ud af 10. 8 ud af 10. Ej, den er jeg virkelig spændt på. Du har aldrig smagt det før. Nej. Nul. Nul ud af 10. Jeg kan give dem 0, ja. Klart lavest. Hvordan vil du sætte de andre? Så tror jeg vil tage makrel, og så boller i kaj, og så tun. Hvad er din favorit på dåse? Skriv det lige i en kommentar. Men skal vi ikke finde noget andet end vand og skal det ned med? Jo. Hey, men lige et øjeblik. Altså, det der, det kan I ikke bruge til noget. Det kan I ikke børste tænder i, og I kan ikke slukke tørsten i det. Vand. Det er det, det handler om. 3 liter per person i familien per døgn. Det, vi skal være klar på, er at kunne leve sådan rimelig normalt i 3 dage, hvis noget uventet sker. Så behøver folk ikke pludselig hamstre mad og toiletpapir, ligesom da corona kom. På den måde kan vi klare den helt smooth og give myndighederne ro til at hjælpe dem, der har mest brug for det, og få styr på situationen igen. Og det kan jo så tage 3 døgn. Hov, hvad var det, du lige puttede i? Står det på listen?
Det er en FM-radio. Hvis nu nettet er nede, og hvis der heller ikke er noget strøm, så kan den køre på batteri. Og så kan man få meddelelser fra myndighederne om, hvad det er, der sker, og hvordan man skal forholde sig. Og hvis nu strømmen er gået, så er det jo nice stadigvæk at have lys. Det kan være lommelygter eller stearinlys. Altså, det er jo fint med lys, men jeg synes virkelig, der skal slik i. Må man ikke have det bare lidt sjovt de der tre dage? Altså, det er jo ikke nødvendigt, men så lad gå da. Yes. Toiletpapir. Bind. Tamponer. Dude, min bankkonto. Altså, man behøver jo ikke købe det hele på én gang, vel? Mange af de ting, der står på listen, har jeg ikke engang selv købt endnu. Så man skal tage det stille og roligt. Lærke, det gør, at du skal hjælpe mig med at bære alle de her ting hjem. Det skal jeg nok. Husk på, at Danmark stadig er et trygt og sikkert land. Hvis det her har gjort dig ked af det eller bange, så er det en god idé at tale med en voksen. Du kan også altid ringe til børnetelefonen på det her nummer.